Bjerggeden Lone. Er ikke lige fra en bjerggede? Du skulle have gjort det i stiletter. Det har været sej. Ja, så har jeg 2 brække. Du mener, det er mere sikkert, eller hvad? Det er sådan ligesom en lille smule Bambi på glat is, du ligner. Jeg ved ikke hvorfor. Har du holdt de knæ, eller? For satan. Så er det godt, at vi har noget Vortragen med. Og vi har gået 300 meter. Nej, hvor fint. Og nu går det dog helt af bananas. Sagde bjerggede. Og her er vi så efter 5,5 kilometer. Nogen flyvende nu. Det ved jeg ikke lige. Der er ikke så meget ninja over hende. Nej, der er heller ikke så meget bjerggede over. Det er ikke rigtigt. Der er ikke noget med, en bjerggede har 4 patter. Og 4 ben. Så er det spændende at se, hvem bliver våd. Hui! Jeg havde ikke regnet med, det var lige de 100.000 der. Jeg har bare slået en masse sten derinde. Det ved, sidder du Tina. Ja. Jamen, det er jo nok sådan noget, der er sket, ikke? Det er sgu da fint med her. Vi vender lige rundt. Det er også noget bedre. Man bruker jo længere tid på kilometeren her enn hjemme i skogen. Nå, gjerne det, altså. Ja. Her med Lones videodagbog. Stadig bedre at bo. Det er 13,5 kilometer. Og 4 timer. Ja,
sidder vi klar til at skal noget spise. Fisken er lige ved siden af os. Hvad tror du så, det kommer? Er det noget, vi kommer til at kaste op over? Jeg tror, det går ud. Går I ud, så er det sådan en dunk? Ja, det er det. Det er ud. Det går helt bananer på. Nu kommer nogle af de store der. Og kæmpe brød ude. Bare tag det. Så er det væk. Ja, det er jo så flot kastet. Se, nu får du der potatoes på højden. Vi har taget billeder. Det strømmer det. Prøv at se den der. De vil flytte rundt med derude.